du vil have hele studiet. Du er all the clear. De kommer ja. Men det er så krav, at jeg har sagt svaret, at det skal kun være kæmpe. Hvad finder det for et ret? Kæmpe, kæmpe. Det var ærgerligt, var det, Tobias? Fik du glemme en fødsel der? Jamen, det er simpelthen det samme, kan det gå. Det er simpelthen det eneste krav, jeg har, ikke? Ja. Så... Du kan godt hurtigt tage til Thailand og ændre på det, men det skal altså være flere. Så skulle du have taget skægget af. Ja. Ja. Men værsgo. Der er sådan lidt mere hårdt, der er på. Det første, vi kigger ind på her, det er hjertet, som har meget sted. Det starter vi lige med, og det er jo trods alt det vigtigste. Vi lærer med lige det her kopimaskinebillede. Er det lidt rørt lige? Jeg skriver lige kopimaskinebillede, fordi det er bedste måde at forklare billedet på. Og så er det altså lige noget, så vi godt kan skrive, at jeg er her. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om det er selve senderen, eller om det er fordi den presser, ikke? Jeg tager lidt billeder, så. Men bare kom og spille dem. Det er nemlig ikke så nemt, som er meget nemmere. Indtil videre, synes jeg, det går meget med. Jeg tror, det kan blive lidt ensomt, at skulle stå alene med det her, med kaffestenen. Altså, måske køber. Prøv lige igen. Altså, vil det sige, at du prioriterer noget, og så hellere betale selv for at få den jordmål, du gerne vil have? Ja, jeg vil hellere betale selv. Hvorfor? Fordi det er bare så hyggeligt at være her.